I den her opgave fra delprøve 1 har vi givet en funktion f af x er lige med x i tredje plus en ekstra del, hvor at, vi har en definition, som er, at x skal være større end 0. Vi skal bestemme den afledte funktion f mærke x. Og at, først omskrives til f af x er lige med x i tredje plus, og så skriver jeg en ekstra del om til x i minus første, fordi jeg har en regneregel for at differentiere x opløftet i et tal. Det vil sige, at f mærke af x er lige med det første led differentieret, altså x i tredje, det er 3x i anden. Jeg kan bare sige, at det er 3x opløftet i 3 minus 1. Så jeg tydeliggør, at jeg prøver at regne reglen med, at jeg tager eksponenten og sætter ned foran, og oppe i eksponenten, der trækker 1 fra. Og så plus, og så er det i den næste led, der tager jeg igen minus 1 og sætter ned foran, og det skal så ganges med, skal jeg skrive gang sådan her, det skal så ganges med x opløftet i minus 1, og hvor man så trækker 1 fra, lige med. Og så sætter det første led, det er jo så 3x i anden. Og det næste led, der står minus 1 foran, altså plus minus 1 gange noget, det er jo så bare minus foran, x opløftet i minus anden. Og det er sådan set svaret. Jeg kan selvfølgelig også skrive om, sådan så der står 3x i anden minus, og så i stedet for x i minus anden skrive minus 1 over x i anden.